Så har vi Ella her med to glade, glade valpe. De har masser af energi. Og det er Vilma, og det er Sigma. Ja, man kan godt se forskel for Vilma. Lidt mere glat. Og Sigma, hun er krøllet. Og du vil vise noget, ikke også, Ella? Ja. Ja. Er du klar? Ja. Hvad skal gå i gang? Okay, kom. Yeah! Pia, det var godt. Kom, Sigma. Yeah, det var godt. Åh, du sitter fint. I er så dygtige til at sit. Det var godt. Skal I gå lidt zigzag? Ja. Og det handler bare om, at de følger godt med Ella. Ikke også, Ella? Det er okay, hvis du bare lige gør det forkert. Ja, det gør det. Det handler om, at I følger sig, ikke også? Nemlig. Så kald... Åh, oh, nu bliver de væk. Den der kald på dem. Sigma! Hun kommer der. Der er hun. Der var du. Det var godt. Så tager du bare Sigma med. Ej, hvor hun sitter pæn. De er så gode til at sitte. Sådan der. Det var godt. Kom. Kom så. Kommer du. Åh, du er godt, Vilma. Kom så, Sigma. Ja, yeah, du er god. I er så gode til det. Ja, yeah, kom så. Kom, Vilma. Kom. Ja, yeah, det var godt. Det var godt. Åh, hvor de nyder det. Bum. Ja, der er legetøj over det hele herude. Åh, der er bare max energi på. Hvor er I der? Det var dejligt. Det var godt, ja. Skal vi lige prøve at se, om du kan tage dem op på en af gangen? Okay. Så skal de lige være rolige imens. Nemlig, så viser vi det. Du skal nok stå op, eller prøv at tage op og så op på armen. Så lige vise, at selvom man er vild, så kan man godt blive rolig, når man kommer op på armen. Og lige vende her, så vi kan se hende. Det var godt. Hun er mega tung. Ja, bare hold hende almindeligt. Sådan. Ej, var hun god til at være rolig. Hvad så? Hun er med ja, hun er synes, glad. Det er hyggeligt. Se. Ja, det er så fint. Det var godt. Og så ned og lege igen. Skal vi se, om Sigma, der er helt vildt glad, og hun også kan være rolig, når du tager hende op? Ja, kan jeg lige gøre det her, hvor jeg ja. Op igen, ja. Åh, det var godt, Sigma, du var stille. Hvor er det flot. I er simpelthen så dygtige. Ikke også, Ella? I er gode til at komme og til at være modige og til at lege. Og sit og være rolig. Ja. Det var godt. Tak, Ella. Ja, vi ses. Hej, hej. Så er vi lige klar med Bertha-pigen her. Og Herman. Ja. Og Levi. Yes. Skal vi se, om vi kan få dem to glade drenge og piger her i gang? Ja, prøv at kalde. Åh, hun kommer allerede der. De er bare så modige. Husk at klappe i hænderne. Siger, kom. Nemlig, fordi det er det, de kender. Hvor godt. Ah, hvor de seje. Vil du prøve at løbe lidt rundt og se, om de følger med? Og hvis du stopper op, og de sitter, så skal vi huske at rose dem, ikke? Ja. Det var godt. Åh, hvor de seje. Godt, Levi. Og her, men han sitter bare hele tiden hos dig. Hun går lige slalom. Ah, det lykkedes ret godt, Levi. Åh, oh, undskyld. Ja, så kom du lige der. Ja, og husk at sit. Det var godt. Åh, hvor er du dygtig. Kan du også sit, Bertha? Lige stille, lige stille. Dygtig, Bertha. Det var godt. Ej, hvor er I gode.
Så ser vi, om de er modige nok her. Kom, kom. Kom, kom. Dygtig. Her, mand. Kom, kom, kom. Kom, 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 kom. Kom så. Ja. Åh, oh, hvor er I dygtige. Hvor er vi? I lader telefonen. Kæle på dig. Ah, hvor er I gode. Kom, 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 kom. Rigtig, kom så. Kom, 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 kom. Kom så. Ja, man. Kom, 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 kom. Kom så, kæle på dig. Ja, man. Kom, kom. Kom så. Kom, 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 kom. Kom så. Ja, kom så. Kom så der. Jeg vil bare have dig, Levi. Nå. Prøv du lige at tage ham op. Det var godt her, mand. Dygtig. Åh, du er fin. Åh, hvor du er fin. Det var godt. Skal vi se, om Bertha, hun også kan ligge helt roligt, selvom at der er spræl i dem. Åh, det var godt. Ej, så fin. Hold da op, hun ligger godt nok roligt, hva'? Ja. Ja. Det er du god til, Bertha. Det er du god til, lille kildepot. Det er for godt. Sådan, tak skal du have, Levi. Det var super. Sådan. Hej, kom, kom. Åh, oh, det var godt. Så har vi lige Brakke her. Leopold, kom, kom, kom. Kom, kom. Kom, Leopold. Ja, så er du også med her. Kom, kom, kom. Ja, kom, kom, kom. Kommer du? Det var godt. Ja, det var godt. Åh, så sej du er. Og Brakke er sej. Han sidder så fint over hos dig, Emily. Ja. De er gode til. Ja, de er gode til. Åh, det var godt, ja. Åh, det var godt, ja. Klar. Åh, det var godt. Ja, tænd så. Åh, det var godt. Den var god. Ej, hvor er du stærk. Det var flot. Hvor er du sej. Hvor er du sej. Der er bror, mand. Ah, skal du også have noget? Ja, hvad er det? Ja, hvad er det? Det var godt. Ej, hvor er I dygtig. Og det er så hyggeligt for jer, ikke også? At lege med legetøjet og trække lidt. Ja. Kom, kom, kom. Det var godt. Ja, vi kan høre, at jeres søsken synes, det er kedeligt. I vil også være med nu. Ja, de skælder ud. Åh, kældepot. Du er en kældepot, da. Så er det lille Leopold, vi har her. Det var godt. Det var godt. Jeg klør det lige. Det var godt, Leopold. Og Emily, hun har Brakke derovre. Nu har vi Brakke og Leopold her, og de er ved at være helt rolige. Nu har de været at lege, og der er sket en masse. Ja, de er dygtige. Emil, kunne du lige vise med Leopold, hvordan med at komme op og ligge på armen? Ryggen? Ja, lige præcis. Det der omgængelighedstræning. Ej, hvor er du dygtig. Og kan du prøve lige at vise, hvordan, når han nu ligger der, man lige tjekker hans tænder? Sådan der, ja. Ej, hvor han sidder fint og rolig. Og hans ører. Det var godt. Og hans pote. Og sådan en fin isbjørnpote, hva'? Det var godt. Kan du strække det ene ben lidt ud? Stræk den. Ja, det var godt. Og bagbenet. Nuller det lidt. Ej, hvor han ligger pænt. Det var godt, Brakke. Ja, og Leopold, han ligger simpelthen også pænt. Og lige du hjælper med at flytte fingrene, så han ikke napper i fingrene, ikke også? Ej, hvor de gode. Og det Emily, hun gør, det skal man simpelthen øve gerne 3 eller 5 eller 10 gange om dagen med sin valp, at den kan ligge helt stille på armen. Og som du viste det, ikke også, selvom de er frække og har energi, så tager man dem også lige op og har dem på armen et øjeblik. Og når de så har været rolige, så må de komme ned igen. Ja. Ja, du er dygtig derfor. Skal vi se, at du også lige kan komme om og ligge? Mega godt. Det kunne han godt.
Nå, hvor dejligt. Og Ella, du har katten om at ligge derhen, kan jeg se. Ja, han ligger også. Og han læser. Læser han? Nå, han spinder, mener du? Ja. Lige præcis. Sådan der. Tak, fordi I vil hjælpe til alle tre. Det var godt. Og hej hej derude, vi ses. Hej hej.